også er Grand Prix-nummer fra Israel. Halleluja! Så lydfolkene har forladt deres pladser. Siger de noget? Ja. Se, jeg kom jo herop. Jeg fik jo også champagne ud over.
Der er nogen, der fik champagne ud over blomster. Der er nogen, der kender min smag, tror jeg. Ja. Men se, jeg havde jo faktisk sådan lige skrevet lidt, som jeg vil sige til slut her. Og allerførst så vil jeg gerne sige, nu står jeg med ryggen til dem, men jeg tror godt, de kan høre det alligevel, hvis jeg roser dem. Fordi allerførst vil jeg godt sige tak til 8. klasse. De har været ufattelig dygtige i den her periode, der er gået. De har været selvstændige, de har været kreative, de har fået en masse idéer, og de har lavet alt, hvad der skulle laves. Altså det er lige fra bomber til indbydelser til, programmer, kostymer, alting har de klaret. Og de har arbejdet meget, meget godt alle sammen. Dernæst vil jeg meget gerne lige have lov til at fremhæve Eivind og Vibeke i den her periode, fordi det er jo let nok for mig at bestemme sammen med 8. klassen, at vi vil lave Grand Prix. Men jeg er jo ikke musiklærer. Så det er jo ikke mig, der har trukket det store læs. Det er jo vores musiklærer og Vibeke med kor og Eivind med band, plus de andre, der har sunget og spillet rundt omkring.